Du må ikke zoome ind. Se, de rykker sig for mig. Fuck også. Rykker for kongen. Sagde, nu skal jeg også koncentrere mig om køre. Hold, der var en limo. Hold da, de fedt ud. Her ser vi så Johan, som skal over broen. Det går ikke særlig godt. Nej, politiet får politiet efter sig. Jeg er det igennem. Nej! Ja, kør! Hvad sker der? Den lukker. Løb! Hvad så, Johan? Hvad har du sige til et forsvar? Fuck dem. Giv mig en taxa, så kører jeg videre. Det er de fede svin. Nu kommer politiet efter dig, hvis du ikke vil køre. Jeg mener det. Jeg bakker sgu da ind igen. Jeg bakker sgu. Der. Nej. Der. Ja, død, de fede svin. Jeg tror faktisk ikke, at det var politiet. Det var bare en... Hvor? Det var politiet. Det var det var politiet. Okay. Så dårligt det er, mand. Han har kun 2 stjerner efter sig. Skal vi få flere efter? Ja. Men det kan jeg sgu da ikke i en taxa. I en taxa. Ud af vejen. Så ud af rummet. Hvorfor fanden kører du ind i limousinen? Der skal ikke være nogen biler, der er så egen bil. Ja, det skulle da. Og snart ned på den her striber der. Pisen bil. Den var god, den der bil. Den skulle være der. Ej, en politibil. Nu har du politiet lige det røg. Hvordan bakker man? Jeg kan til baglæns. Det skal du ikke huske. Den skyder hovedet. Hold da kæft. Hvad laver de der? Du laver billeder ovenfra. Nej! Nej. Woo! Ja. Nej. Kom ud. Ja. Wow! Der er intet, der skal stoppe mig. Der er sort røg, idiot. Den springer snart i luften. Så hopper vi der bare ud. Næste væg, og jeg er der. Det lukker. Der var der en politimand. Der er sulten. Så er det rigtig fedt, når du vil i din bil nu. Der er ild i! Ja, det så jeg godt. Det var meningen. Du springer den væk. Springer de jo begge. Kig den anden vej, Spring. Hey, jeg skyder. Kom væk. Dø for mig. Undskyld. Jeg skal have en bil for fucken. Der var noget, der sprang. På at skyde på. Den er fed, mand. Den har jeg. Hvem skyder efter min bil? Gør ham der. Hvor mange stjerner er det? 4? 3. Det lyder bedre at sige 4. Det er jo ekstremt langsomt. 2 fede biler. Jeg er bare ikke lige til at det. Det kan godt være, at du er meget ude i bilen, men min bil er stærkt og solid. Kig nu for sagen nu. Nu kører jeg galt. Nej, der fløj ud af rodet på fucken. Du har fandme helikopter efter dig også. Ja, de der sutte min pik. En fed bil. Kom on. Så kører vi for pokker. Kælling ud af min bil. Fuck, den er fed, mand. Nu kan de sutte min pik. Og det kan de gøre med det bunds. Nu kører daddy frem med alle. Helt altid siger klask nu. Lige husk det bare. Ja, det er måske en god idé. Seriøst, den er fint. Hvor er der nogle flere politimænd henne? Er der flere politimænd? Ja. Ud af forruden med dig. Kom. Ud, sagde jeg. Så er det bare. Jeg tror, de husker at bruge scene. Desværre. Så tager vi over i den anden side. Boom! Skal vi lige have billedet hernede af kortet? Vi kan se, så er der helikopter efter ham. Og han har ingen sted igennem, så der kommer... BOOM!
mangler alle snart en bil, der kan køre igen. Har ud over væggen med dig. Mig. Du slider på gelænderet. Ja, hvor fanden skal jeg ellers slide? Drej. Jeg kan ligesom ikke køre på skate. Drej den. Hvorhen? Så du, ud af den. Væk! Ja, jeg overlever. Kig bagud. Så jeg skulle kigge bagud. Hvorfor dør du? Ja! Så er der ham politimanden.